Hej YouTube, og i dag vil jeg gerne lave en fodboldchallenge med min lillebror. Ui! Nu! Nej! Jeg glemte lige at sige, at den der først får 3 mål, den der først rammer overlæggeren 3 gange har vundet. Så er det Alfred Åskov. Vi har lavet ændringen om, så nu er det til 2. Storskov. Stop. Jublescene. Nej. Ja. Jublescene igen. Selvfølgelig vandt verdens bedste pinkevarmer. Tak fordi I gad se med på den her football challenge, og I får mere til at kende min lillebror, og ja, og bare mange, og husk at abonnere og like, og vi vil lave en til football challenge, hvis vi får nok afspilninger, hvis vi får mere end 50 afspilninger, og 20 like, og 5 likes, så er det tilfreds. Hej hej!